Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi spille Squad ind i Battle Royale. Det er ikke normalt Battle Royale. Så det der er fake noget. Okay. Lander vi, guys. Bare lige, jeg kan ikke snakke i Fortnite. Så. Okay. Hvis I går ned og abonnerer. Eller, ja, abonnerer og subscribe. Eller subscribe. Ja, og gå ned og trykke på abonner-knappen. Så bliver jeg virkelig glad. Så skal det være, at jeg kan komme med i en eller anden video. Så er det en skyd med mig. Nej, der er en anden en. Kom nu. Altså, så kommer der også en bag mig. Nej. Oh my god. Ej, så ligger jeg død her. Nej. Men vi må håbe, mine venner, de kan komme og hjælpe mig op. Og er I alle sammen døde, eller hvad? Frøgoland sker der? Okay, det var et lidt dårligt game, men okay, vi tager et game til. Ej, hvis der kommer til det, så er det fordi, at jeg spiller på jeg spiller på controller, som skal bruge ledning. Og den falder ud, så sker det. Så. Nope. Sådan der. Min storesøster har lige ringet. Storesøster bliver ved med at ringe til os, men jeg er glad. Damn. Så vinder vi det her game. Subscribe og tryk på like-knappen, så vinder vi alle vores games. How it goes first time. No. Okay, jeg skal lige lukke mig der. Okay. Okay, jeg lægger. Okay. Sådan der. Og lige næste video med jeg sikkert med min storesøster. Ellers bliver den med mig. Hvis jeg ikke tager fejl. Fordi hun har altid vil lave YouTube. Altså, men hun har aldrig fået eller i første dag vi sådan lige har fået det til at virke. Så kun i dag. Så er det i dag og alle fredag. Der kommer nok til at blive mange videoer. Hvem har lagt en shotty? Hvorfor er der ikke noget godt på mig? Jeg skal derhen. Ej, vi har den der medalje. Yes. Endelig har jeg fået et godt våben.
Endelig. Jeg har lige fået et godt våben. Men der er en fight heroppe. Hvor er de? Nå, det er helt deroppe. Er det bare mig, der er uheldig, eller får jeg ikke nogen kills? Jeg ved, hvor han er. Det er hvad? Igen. Sådan der. Den kan vi da bruge. Okay, de ser gode ud. Eller. Au, er der en? Damn, hun spammer. Det var okay. Ej, det var lige min yndlingsshotgun. Den der. Så lige jeg skal poppe. Så lader sig jeg nok healing. Så prøver lige. Om der skal op. De ser han ser god. Jeg ved godt, I siger, at jeg sådan skal have flere kills, end hvad jeg har. Fordi jeg har ikke nogen næsten. Jeg har brug for kills. Bim bam boom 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 bam bam. What's that? Altså, hvis I ikke har set den... Okay, nej, den har jeg sikkert ikke set. Men det game, jeg lige har taget, inden at jeg begyndte på den her video, det var ret dårligt. Det gik ikke særlig godt. Jeg tvivlede på, at jeg ville tro, jeg ville... Okay, det er 4 mod 1. Ja, jeg vidste det. Og så danser vi lige. Og så tager vi et til game, og så slutter vi videoen. Og bare lige, det er random mennesker, jeg spiller med. Det er fordi, jeg er dårlig i skole. Jeg har ikke spillet Fortnite i 2 år. Jeg begyndte på det i sidste season. Her kan I se alle mine skins. Den er sikker, hvorfor jeg har de her skins her. Den har jeg fået gift af min ven. Den har jeg også fået af min ven. Jeg får mange skins af mine venner. Fordi min ene ven, han er virkelig sød. Den anden er lidt æbbergok. Okay, jeg vinder det her igen. Og hvis jeg ikke gør, så tager jeg et game til. Jeg skal have som minimum 2 wins. Men det game, jeg tog før det her game, altså ikke det game, jeg lige har taget, men et game, jeg ikke tog på video. Jeg var ikke med i hele gamet. Jeg var i zonen, fordi at jeg skulle lave sådan til, jeg skulle gøre sådan til, at vi lige kunne lave livestream, og jeg ved bare, I vil elske det. Eller, ja. Det kan godt være, der kommer lidt livestream, men det bliver ikke meget livestream, der kommer i. Okay, jo, der kan godt komme meget. Oh my god, kom nu med en bedre gun chestes. Håber der er en diamond chest. Det er en legends chest. Er der noget eller hvad? Kan man komme ned under? Nej, så er det ovenpå. Jeg har lige været ovenpå, der var ikke flere chestes.
Når det er ekstra, når der er også tag. Ej, hvor er jeg klog. Se her kommer jeg. Yes. Ej, hvor er jeg klog. Noget bedre. Ej, jeg sagde, der ville være, jeg troede, der ville, jeg håber, der ville være en diamond. Okay, så skal vi ikke have brug for den der. Vi skal aldrig ikke brug for den der, men vi har brug for shield. Her. Jeg vidste, at det er Kung Fu Panda. Kung Fu Fighting. Spørg, hvorfor jeg siger Kung Fu Panda Fighting. Det er fordi, jeg har været med i Kung Fu Panda. Ej, det har jeg ikke. Nej, den er ikke bedre end den her. Alle var mine venner. De fejlkat lyder det som om. Den var lige en auto. Ej, det var det ikke. Jeg har ikke en god shotgun, eller der er nok ikke nogen, der synes, den er lige så god, som jeg gør. Jeg synes nemlig, den er virkelig god. Altså nu kan jeg se, min ven er den ene ven der, den anden er der, og den tredje er herovre. Og den ene er to, så derfor går jeg ikke over til ham. Og fordi der er fight herovre, derfor går jeg herover til min ven. Se, den er virkelig god. Jeg critede ham. Han er han er i hvert fald crit. Nej. Nej. Det mener du ikke. Nej. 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 Nej, det mener du ikke. Nej, det mener jeg ikke. Den er lort. Come, friend. Friend, help me. I'm out here. I'm in here. So help me, Jarek. De kan også live. Vi skal heal de andre. Vi skal hjælpe de andre. Eller vi har de andres, bortset fra den ene. Sådan. Hvad skal jeg med? Okay, jeg kan godt tage den. Så jeg bare plads til den næste våben. Så nu får jeg en våben. Who's the boy? Jeg skulle nok sige, det var mig, fordi jeg er den bedste. Jeg har lige fået et kill. Så var lige nu og lige her. Okay, god damn, han... Ej, han havde en minigun. Nej, vi fik en anden plads. Nå. Det var alt for den her video. Vi ses!